Så forestil dig selv om 45 dage, hvor du har landet din første kunde til mellem 7.500 og 10.000 kroner om måneden. Hvis du følger præcis det, jeg kommer til at gennemgå i den her video, vil det absolut ikke være urealistisk. For i virkeligheden så lavede jeg igen utrolig mange fejl under min rejse. Et af dem, det var, at jeg aldrig rigtig, eller det tog mig i hvert fald et par måneder før, jeg rent faktisk fandt, hvad der hedder Product Market Fit, som jeg talte om i episode 2. Det vil egentlig bare sige, at jeg arbejdede med alle typer kunder med flere forskellige typer ydelser, og det gjorde min rejse utrolig svær. Da jeg begynder at indsnævre til en specifik branche og en bestemt ydelse, så begyndte det at gå rigtig hurtigt, og det samme skal der ske for dig, så du ikke behøver at lave samme fejl, som jeg gjorde. Så lad os bare springe direkte ind i det. Velkommen til episode 3, 45 dages planen til at få din første kunde og få tjene din første krone på nettet. Og jeg vil også gerne bare afsløre, det kræver rent faktisk, at du lægger arbejdet i det, og rent faktisk følger det, jeg kommer til at fortælle dig i den her video. Det kan være fuldstændig uvurderlig information, men hvis du ikke tager action på det, så vil du altså ikke se de resultater, som du gerne vil have. Så er vi klar på det? Lad os gå i gang. Så det vi kommer til at gennemgå, det er først og fremmest, hvordan forbereder vi os egentlig til den her 45-dages plan? Hvilke forskellige best practices er der i forhold til selve opstart og selve i forhold til forberedelser? Så kommer vi til at gennemgå, hvordan du finder kvalificerede kunder, og vi skal ikke bare arbejde med hvilken som helst kunde, vi skal arbejde med kunder, som du og kunden føler er det nice samarbejde, og I begge to får noget ud af det. Så kommer jeg til at vise jer nogle unikke måder, til hvordan du altså kan finde de her kvalificerede og gode rigtige kunder. Kommer til at vise dig, hvordan du helt konkret med et live eksempel, hvordan du rækker ud til en kunde og efterfølgende booker et møde, hele fremgangsmetoden fra A til Å, hvordan du rent faktisk ikke bare rækker ud til kunden for at booke et møde, altså hvordan du får den her kunde som en betalende kunde i din forretning. Og sidst men ikke mindst, hvordan du rent faktisk leverer resultater og beholder de her kunder. Det er absolut vigtigste, i hvert fald en af de vigtigste punkter overhovedet. Til at starte med, så skal vi egentlig have styr på dit online image. For at du rent faktisk kan få succes, når du rækker ud til potentielle kunder, så er det vigtigt, at du fremviser dig selv professionelt, selvom du måske ikke har det helt store CV at vise endnu. Det er du egentlig, man kan samtidig, så er det vigtigt, som sagt, at du har det her fundament på plads, så lad os få styr på det som det første. For det første, så skal du have fået et relativt professionelt billede til dine forskellige sociale medier. Har jeg taget et eksempel med fra en af eleverne i Indtil Academy, Kassen. Du skal altså have et professionelt billede, ligesom Kassen her på højre side. Det skal være billeder af dig selv, helt naturligt. Det kan blive taget med din iPhone, det kan blive taget med et professionelt kamera. Det er egentlig op til dig selv og de ressourcer, du har, men det er vigtigt, at du fremstår professionelt på dit profilbillede på de forskellige sociale medier. Det andet, du egentlig kan begynde at gøre, du først og fremmest har valgt din ydelse og fundet den type kunde, du gerne vil arbejde med, hvilket du forhåbentlig allerede har gjort, i hvert fald der er nogle tanker omkring det, så kan du altså begynde at poste indhold. Det her er ikke det, som kommer til at afgøre, om du får din første kunde eller ej, men det er bare godt, at du har et eller andet del online, når det er dine kunder researcher dig, og det behøver ikke være noget kompliceret. Du kan sagtens bare dele ud af din rejse undervejs, de ting du lærer, og det er egentlig bare, man kan sige, best practice, hvis det er, din kunde nu undersøger dig, at du har et eller andet, for eksempelvis på LinkedIn, det her vil poste content og helt generelt indhold til din branche. Udover det, hop ind på dine sociale medier, Facebook, Instagram og så videre, og egentlig fjern, eller hvis du gerne vil beholde billederne til senere og kigge tilbage på, jamen arkiver de billeder, som ikke er særlig uprofessionelle. Hvis du har nogle drukbilleder, hvis du har nogle billeder fra en hel masse fester, ting, hvor du gør nogle dumme ting, så vil du ikke have, at dine kunder går ind på din Instagram og så ser alle de her opslag. Så hvis du har sådan nogle type billeder, som ikke er særlig professionelle, så vil jeg anbefale, at du i hvert fald fjerner, eller i hvert fald i det mindste arkiverer de her billeder, hvis du ikke selv vil vurdere de professionelle. Og endnu vigtigere, hvis du kan mærke, at det er noget, som dine kunder vil være opmærksom på. Efterfølgende så handler det egentlig for dig om, at du klart og præcis præsenterer med en biobeskrivelse på din, for eksempel LinkedIn, måske den mest relevante her, men kunne også godt være på din Instagram og Facebook, hvor du præsenterer helt præcis, hvad det er, du kan tilbyde dine kunder, hvor du måske også, tilbage til episode 2, inkluderer dit umiddelståelige eller no-brainer tilbud. Det vil egentlig bare gøre, at kunderne ved præcis, hvad det er, du gør, og hvordan det er, du kan hjælpe dem. Og her igen, det går tilbage til, at du skal være præcis i forhold til, hvem du hjælper, hvordan du hjælper, og hvis du har det, så vil du også have en bedre gennemslagskraft, når det er, du rent faktisk rækker ud til kunder, som vi gennemgår lige om lidt. Og sidst men ikke mindst, så skal du have en e-mail-signatur, når du sender mails ud, når du rækker ud til kunder, når du ikke mindst kommunikerer med potentielle kunder via e-mail, så er det altid godt at have en professionel e-mail. Så for at få en e-mail-signatur gratis, hurtigt og simpelt, så kan du søge på noget, der hedder HubSpot Email Signature. Som vi kan se, så har jeg allerede søgt på det før. Og vi søger på Google. En af de første, du kommer til at finde frem til, er lige her, hvor du egentlig bare hopper ind på hjemmesiden, og herinde, så vil den egentlig gå igennem helt præcis, hvordan du kan få en e-mail-signatur. Det er relativt simpelt at sætte op. Der er forskellige templates, du kan vælge imellem. Du kan også endda fjerne, at der ikke står noget omkring HubSpot, så det er vitterligt 100% gratis. Jeg prøver lige at udfylde den her.
Marcel Nafji. Så din virksomhedsnavn, telefonnummer, hvis du vil have det på din mail, vil jeg anbefale for at virke så professionelt som overhovedet muligt. Din hjemmeside, din e-mailadresse osv. din adresse. Og derfra så kan du egentlig trykke Create Signature, hvis jeg lige havde lavet den færdig. Du skal lige hurtigt signe op til HubSpot, men det er en 100% gratis service, og det er den, som jeg selv bruger til at have lavet min e-mail signatur back in the days, og stadig egentlig bruger den. Så fundamentet, og man kan sige, det er ekspert online image, det lyder måske lidt fluffy. Det er bare usendeligt vigtigt, at du virker professionelt, når potentielle kunder rækker ud til dig, eller hvis du har rækket ud til en kunde, og de så undersøger. Det er vigtigt, at du fremstår professionelt, som sagt, og at det er altså noget, som ikke har en hel masse drukbilleder på dine profiler. Så det var egentlig, man kan sige, forberedelsen, hvad det er, du skal styre på, før det er, du går ind og rækker ud til potentielle kunder. Når vi har styr på det, så kan vi gå videre til næste step, og det er egentlig at finde kvalificerede kunder. Så først og fremmest, så som sagt, brug dit netværk. Er du allerede kunde i en virksomhed, som du ved har brug for hjælp til marketing, måske noget, de har talt om, måske det er noget, som du rent faktisk skal se, at de søger lige nu marketing ansatte eller marketingkonsulenter, og deraf så er det altså en naturlig indgangsvinkel, hvis du allerede er kunde i en virksomhed. En anden mulighed i forhold til netværk, så kan det være, at du kender en, som arbejder i en virksomhed, som har brug for markedsføring. Nogle gange så behøver man egentlig bare, at man skal tænke lidt over, og egentlig også bare række ud til sit netværk og spørge, om de kender nogen, som har brug for marketing. Og du har garanteret en eller anden i dit netværk, som enten arbejder i en virksomhed, eller du selv arbejder i en virksomhed, eller er kunde i en virksomhed, som driver en virksomhed, som har brug for marketing, eller kan gøre et endnu bedre stykke arbejde gennem din ydelse, og fordi du er specialiseret. Og så ikke mindst, hvis du kender nogen, som sagt, som driver en virksomhed, så er der nogle rigtig lavt hængende frugter lige der. Hvis der er nogen i din familie, hvis du har nogle venner, som ikke man kan sige, har en virksomhed, som er i gang og har brug for marketing. Start ud med at bruge dit netværk. Det er i hvert fald måden, som rigtig mange elever får deres første kunde i Agency Academy for eksempelvis. Så nu vil jeg så gennemgået, hvordan du kan få kunder gennem dit eget eksisterende netværk, som er den absolut mest lavt hængende frugter, der overhovedet er. Men nu kommer jeg til at vise dig nogle andre unikke metoder, du kan bruge til at lande din første betalende kunde inden for 45 dage. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så vil jeg anbefale dig, at du vælger en branche, du gerne vil arbejde med. Og som du kan se på skærmen her, bare lige for at opremse, det vi taler om i episode 2, med brancher og ydelser osv. Så vil jeg anbefale, at du vælger, som sagt, en branche nu, for at komme videre i den her video. For det du skal huske med den her liste, det er alle sammen type kunder, som du kan generere resultater for, og hvor efterspørgselen er enorm. Så tag en fra listen, og lad os gå direkte videre til selve metoderne, som vi alle sammen har ventet på. En af de bedste metoder, du kan bruge lige nu, det er altså at bruge LinkedIn, og man kan sige mere specifikt LinkedIn-grupper. Det du kan med LinkedIn-grupper, det er, at du kan finde helt præcis den type kunde, du gerne vil arbejde med, og få en liste af dem. Lad os sige, at du eksempelvis gerne vil arbejde med revisorer, med tandlægeklinikker, eller skønhedssaloner, webshops osv., så vil du skulle finde helt specifikt den type kunde inde på LinkedIn. Så lad os hoppe direkte ind på LinkedIn, og så jeg kan vise dig præcis, hvad jeg mener. Så som du kan se på min skærm, så er jeg altså inde på min LinkedIn-profil. Og hvis du ikke allerede har oprettet en LinkedIn-profil, så vil jeg anbefale dig, at du gør det nu. For det kommer til at gøre det nemmere for dig at kontakte kunder. Udover det, så vil du helt generelt bare kunne bruge det i dit, hvis du skal have noget med forretning at gøre. Så som sagt, vi er på min LinkedIn-profil. Og helt præcis det, vi kommer til at gøre på LinkedIn, jamen det er at finde potentielle kunder gennem LinkedIn-grupper. I LinkedIn-grupper, så hænger dine potentielle kunder ud, og du kan allerede finde folk, som allerede har virksomheder, og som er dine potentielle kunder. Med LinkedIn-grupper helt specifikt, så kan du fx søge på, i mit eksempel, webshop ejer. Herinde vil der komme en hel masse ting frem i forhold til både folk, opslag osv. Men herinde så skal du altså søge på grupper. Her kommer der et søgeresultat frem, hvis jeg søgte for eksempel webshops eller webshop, nogle forskellige søgetermer inden for lige præcis den branche, så vil der komme forskellige grupper ind. Her er meget specifikt i forhold til, at det kun er webshop-ejere, som gruppen, som man har i dens beskrivelse der. Så der vil være flere eksempler på for eksempel webshop-ejere, hvis du arbejder med tandlægeklinikker, skønhedsklinikker osv., så vil der højst sandsynligt også være grupper inden for de brancher. Og med de her LinkedIn-grupper, så hvis du er meget specifik i forhold til, hvem du hjælper, og at du har en professionel LinkedIn-profil, så vil du højst sandsynligt blive accepteret til at blive medlem af LinkedIn-gruppen. Så hvis jeg havde lyst til at blive medlem af e-handel Danmark, så kan jeg så trykke join, og så vil jeg højst sandsynligt blive godkendt. Men lad os prøve at give dig et eksempel på, når du så er medlem af sådan en her gruppe. For eksempel, det her er en gruppe, jeg er medlem af, iværksættere i Danmark. Der vil du egentlig kunne se helt præcis, hvilke forskellige medlemmer, som er herinde. Og der er altså 6.738 medlemmer herinde, som alle sammen er iværksættere. Og lige præcis her, jamen, så vil jeg kunne gå igennem den her liste og egentlig finde de potentielle kunder, hvor du har researchet dig frem til, at du kan hjælpe dem, og så vil du kunne tage kontakt til dem. Så det er altså en måde, hvorpå du kan finde nogle kunder, altså en metode, som der ikke er særlig få, der bruger, og hvor du altså bruger LinkedIns egne funktioner, for eksempel deres grupper, til at finde
potentielle kunder. Og det skal siges, at det kan altså også bruges på grupper på f.eks. Facebook, hvor du altså kan finde grupper, som er lige præcis inden for din branche. Hvis du arbejder med f.eks. personlige trænere eller lignende, så vil du altså også kunne søge på Facebook omkring grupper inden for helt præcis den branche. Både hvis det er, at du gerne vil arbejde med dansekunder, men i endnu højere grad også engelske kunder. For der er så mange forskellige grupper, både på LinkedIn og Facebook, som du kan anvende. En anden metode, du kan bruge til at finde potentielle kunder, det er at bruge Dineo for eksempelvis, eller helt generelt sammenligningstjenester. Sammenligningstjenester har egentlig bare et overblik over de forskellige leverandører i en branche, og her har jeg taget et eksempel op på, hvis du gerne vil arbejde med revisorer og bogholdere. Og det man skal huske med sådan nogle sammenligningstjenester, det er, at virksomhederne, som har signet sig op her, jamen de leder aktivt efter nye kunder og øger omsætningen. For eksempelvis, igen, hvis du gerne vil finde revisorer, jamen så har vi altså et overblik over alle de forskellige revisionsvirksomheder, eller i hvert fald rigtig mange af dem, som folk opretter sig på Dineo som partner, hvor du altså kan gå igennem dem. For eksempel, hvis jeg skal tage Decimo her, Decimo APS, så kan jeg søge på dem på Google først og fremmest, men endnu vigtigere, så kan jeg søge på dem inde på Facebook og se, om de egentlig kører noget eksisterende annoncering. Så her har vi altså Decimo regnskab, og som jeg kunne se her, så har de altså 0 aktive annoncer, og deraf, jamen, så har du altså en mulighed for at kontakte dem, og simpelthen give dem et tilbud, hvis de selvfølgelig siger ja til et møde. Så for eksempel med virksomheden, vi lige fandt Decimo, så kan vi også hoppe ind på deres hjemmeside, se om den er, man kan sige, optimeret til at få nye kunder med videre, og altså tage et kig på den. Udover det, så kan jeg se her, at de ikke har nogen Facebook Pixel aktiveret, hvilket er et kæmpe rødt flag, og altså noget, som du kan pointere til dem, for eksempelvis. Så sammenligningstjenester er altså en super god metode til, hvor du kan finde købeklare kunder, som er klar til at egentlig få hjælp, og det man også skal huske med eksempelvis Dineo, så vil du altså ved at kunne tilbyde Facebook at give dem en meget billigere metode til, hvorpå de kan finde potentielle kunder, end for eksempelvis gennem Dineo, der er ret sikker på, at de tager et ret stort cut af den omsætning, som de hjælper den her kunde med at generere. Du vil kunne give et bedre tilbud, højst sandsynligt, med din ydelse. Og der findes altså sammenligningstjenester inden for rigtig mange forskellige brancher, og du vil altså kunne bruge de her forskellige sammenligningstjenester til at finde købeklare kunder, som er klar til at arbejde med dig. Så udover at bruge sider, for eksempel ligesom Facebook-grupper og LinkedIn-grupper til at finde potentielle kunder og sammenligningstjenester som Dineo, så er der også en anden metode, som jeg gerne vil vise dig. Og som du kan se på min skærm her, så er jeg inde på en side, som hedder Groupon, hvor virksomheder aktivt annoncerer de tilbud, de har lige nu, og hvor det egentlig bare igen betyder, at de er interesseret i at få flere kunder og øge omsætningen i deres forretning. Og der, hvor du kan komme ind i billedet, det er, at du kan gøre et bedre stykke arbejde, end for eksempel Groupon gør, og egentlig gøre det billigere for kunden, end lige præcis den her. Og der findes lignende sider, hvis jeg ikke tager helt fejl, både i Skandinavien og også resten af verden. For eksempel med Sunny Food Spa, så kan du se helt præcis, hvad det er, deres tilbud er lige nu, og som du kan se, så er det meget i forhold til, at de kommer til at tjene mindre på det, ved at de er på de her sider, og du vil altså kunne komme ind og give dem et bedre tilbud, altså sammenlignet med, at de ikke behøver at lave et lige så stort tilbud, fordi de er på de her sider, men også fordi, at din ydelse, man kan sige, der har de en mere konsistent måde at få nye kunder på, hvis det er, at du gør dit arbejde godt. I stedet for, at de er afhængige af en side, for eksempel ligesom Groupon, jamen så har I selv en måde, hvorpå de kan få nye kunder på gennem dig. Det er endnu en side, du kan bruge til især at finde udenlandskunder Groupon, og der findes højst sandsynligt også noget lignende i Skandinavien. Så det er egentlig 3 metoder, du kan bruge til at finde potentielle kunder. Og alle sammen, kan man sige, er metoder, der virker. Men endnu vigtigere, når du er ude og finde potentielle kunder, så er det egentlig, hvordan det er, du rækker ud til potentielle kunder og rent faktisk formår at booke en møde. Så jeg tænker mig at tage et helt konkret eksempel med, og helt præcis egentlig tage udgangspunkt i for eksempel en revisor, hvis du gerne vil arbejde med den branche. Og her har jeg egentlig bare lavet en besked, som det er, en template besked, man kan bruge. Men helst ikke bruge den helt samme besked. Tilpas den selvfølgelig til dig selv og gør den personlig, men det er egentlig bare for at forstå, hvad det er, vi prøver at gøre her. Så jeg prøver egentlig at starte helt let ud. Hey, og så navn på virksomhedsejeren. Jeg fandt en virksomhed på dineo.dk. Jeg vil høre, om I tager imod nye kunder i øjeblikket. Og det jeg egentlig gør her, jamen det er, at jeg sørger for, at der ikke kommer nogen blokader for dem, når det er, de ser den her besked, fordi du kommer med et godt hjerte, du kan se, at de har brug for hjælp, du kan se, at de ikke har annonceret. Tilbage til det eksempel, jeg kom med lige før med revisoren, som ikke havde noget annoncering kørende, ikke havde nogen pixel kørende, og helt klart også kunne få kigget på deres hjemmeside. Så spørger vi egentlig bare helt konkret, jamen kunne I overhovedet være interesseret i nye kunder i øjeblikket? Og allerede der, jamen så kommer de jo til at, hvis det er, de er interesseret, jamen så vil de højst sandsynligt
reagere på den her besked. Efterfølgende så skriver jeg egentlig, vi søger lige nu seriøse virksomheder, som kan håndtere vores leads i Roskilde. Og med den her revisorvirksomhed, så er det selvfølgelig taget udgangspunkt i, at den her virksomhed befinder sig i Roskilde, og at vi simpelthen gennem vores ydelse kan få kvalificerede kunder til den her virksomhed. Og prøv at lægge mærke til, hvad jeg gør lige her. Igen, jeg taler ikke om, hvad det er, jeg kan hjælpe dem med. Jeg taler udelukkende ud fra, hvad de er interesseret i, og det er selvfølgelig seriøse leads, hvilket oversat betyder potentielle kunder i deres bigs. Så allerede der er stadig ikke nogen blokader for dem, og du har ikke pitchet noget. Du spørger egentlig bare, om I kunne være interesseret i at få flere leads, hvilket er det, som du kan hjælpe dem med at generere. Så uddyber vi forbinder prækvalificerede virksomheder på udkig efter en ny revisor til professionel revisionsfirma. Egentlig bare uddybelse af det, som jeg allerede har talt om. Og det er det her, hvor vi gør det endnu mere personligt for den enkelte virksomhedsejer. Jeg så på LinkedIn, at du har arbejdet med revision i næsten 20 år, og du har gode referencer på din hjemmeside. Jeg tænkte derfor, at du muligvis kunne være en god samarbejdspartner til at modtage disse leads. Igen, der er ingen pitch, du taler ikke om din ydelse, du taler udelukkende om, hvad de kan få ud af det her, og om de i hovedet er i en position, hvor de kan tage imod nye kunder. Og så igen, der er det her personlige touch med, at du rent faktisk har undersøgt omkring virksomheden. Det skal du altid gøre. Jeg i hvert fald anbefale, når du tager kontakt til en potentiel kunde. Efterfølgende, jamen så siger du, jeg ved ikke, om du hverken har kapacitet eller lyst til at få flere kunder, men lad mig endelig høre, om det kunne være interessant at tage nærmere omkring ovenstående. Så her, læg mærke til det. Jeg sælger ikke min ydelse. Jeg sælger ikke præcis, hvad det er, jeg tilbyder. Men det jeg egentlig bare lægger op til, jamen det er at tage et gratis og uforpligtende møde. Hvad er det værste, der kan ske for den her virksomhedsejer? Det er måske, de lærer noget nyt. Måske indser nogle ting, som de ikke tidligere havde tænkt på. Og igen, du kommer her for at hjælpe de her virksomhedsejere, og det er et kæmpe win-win for alle. Og det værste, der kan ske ved, at de tager det her møde, jamen det er, at de som sagt forstår, at de måske bør bruge annoncering selv i det her tilfælde. Så du sælger mødet, du sælger ikke din ydelse som sådan, når du kontakter kunder. Og så efterfølgende, jamen så er det meget vigtigt, at man altid har et formål med sine beskeder helt generelt, og med lige præcis den her besked, jamen så er call to action, eller det virksomhedsejeren egentlig bør gøre eller reagere på, jamen det er, du kan finde et passende tidspunkt til et kort 15 minutters møde i min kalender gennem dette link. Det gør jeg egentlig bare ved, at vi sender, som du kan se her, så står der calendly.com/dit-agency-navn/meeting. Det gør egentlig bare, at I ikke selv manuelt behøver at skrive frem og tilbage i forhold til, hvornår virksomhedsejerne har tidspunkt, og de selv nemt kan finde et tidspunkt, som passer i deres kalender. Ja, det er gratis, og du vil kunne lave et link, hvor du simpelthen kan sende det til potentielle kunder, hvor de selv kan booke sig ind i din kalender. Og så, jeg ser frem til at høre fra dig og undersøge mulighederne for et potentielt samarbejde. Meget simpelt, og man kan sige, at den her besked er ikke særlig lang. Den går lige til pointen, og egentlig uden nogen blokader for virksomhedsejerens synspunkt, egentlig går konventeret i at høre nærmere omkring det her. Det vil jeg i hvert fald være, hvis jeg var revisor. Så der er egentlig 3 ting, du skal styre på for at kunne generere resultater med online marketing. Det ene, det er tidligere fundamenter, og egentlig forstå, at det handler ikke så meget om, hvilken platform du bruger. Selvfølgelig er der forskel på, at du annoncerer en revisor på TikTok versus Google, men at det i højere grad handler om, at du styrer på de tidligere fundamenter, der er bag psykologi. Her vil jeg anbefale på bøger faktisk i forhold til tidligere fundamenter, for eksempel How to Win Friends and Influence People, Pitch Anything, ikke direkte marketing-relaterede bøger, men bøger, der vil få dig til at forstå, og få dig at give dig en bedre forståelse for psykologi, den vej igennem gør dig bedre til marketing. En anden ting, du skal styre på, det er det tekniske og analytiske bag opsætning af for eksempel annoncer. Og her, jamen, så handler det i høj grad om, fordi man behøver ikke være noget matematikgeni. For at putte det i perspektiv, så har vi nyligt fået en ny kunde, som lige nu, jeg havde dem på et møde, og jeg vil ikke nævne virksomhedens navn, eller den jeg talte med, eller ham jeg talte med. Det som jeg egentlig blev fortalt, det var, at jeg gav et bud på, at de skulle bruge 100.000 kroner om måneden på TikTok ads. Jeg fik så et modsvar, jamen vi bruger allerede 50 til næsten 100.000 kroner om dagen på Facebook ads, og hvor deres modspil så var, at vi skulle bruge noget af det samme på TikTok ads. Og jeg har ikke noget, man kan sige, jeg er ikke noget matematisk geni, men jeg forstår helt præcis, hvad det er, jeg skal kigge efter i annonceadministratoren, hvis der du arbejder med annoncering. Og det gør egentlig bare, og den eneste måde, jeg er blevet god til det, jamen det er ved at arbejde med det dag ind og dag ud. Så det tekniske analytiske kan du absolut ikke være bange for, det kan virke lidt faretruende, men når du først er kommet ind i det, fået din første betaling kunde, så vil det altså blive nemmere over. Så er der altså det sidste, og det er egentlig, du ikke skal prøve at opfinde en dyb tallerken, hver gang du opsætter en ny marketingkampagne eller annonce. Du skal forstå, at det du i høj grad kan drage inspiration fra, det er både andre virksomheder, som har stor succes med annoncering, konkurrenter. Selvfølgelig vigtigt, at du kopierer dem ord for ord, men at du sagtens skal til inspiration. Det er det, alle de store marketingafdelinger gør, alle de bedste marketingafdelinger gør. Til inspiration for det, der virker, tilpasset til de eget, og den vej igennem for succes
succes. Og det er derfor, vi taler om det i episode 2. Det er at vælge en branche, og som vi også taler om lidt her, vælge en branche, fordi når du har fået skabt resultater på en type kunde, så vil det være nemmere for dig at egentlig bruge noget af den samme struktur i de andre type kunder. Og egentlig, man kan sige næsten copy-paste det, der du gør, og selvfølgelig tilpasset til den enkelte kunde. Sammenlignet med, hvis du har dine kunder af forskellige typer kunder, og du har forskellige produkter, du skal markedsføre, så bliver det bare sværere. Så udover de 3 ting, du skal blive god til for at levere resultater, så er der lige et par ekstra ting, som jeg gerne vil have med her. Det ene, det er egentlig at bruge Facebooks eget annoncebibliotek i Facebook Ads Library. Der kan du egentlig finde helt præcis, hvad andre virksomheder har annoncer kørende. Derefter kan du også drage inspiration til dine egne annoncer. Så hvis du kigger med på skærmen her igen, jamen så er jeg inde på Facebook Ads Library. Det er 100% gratis. Du skal egentlig bare søge på det på Google, og så vil du kunne komme ind. Herinde, jamen så kan du egentlig filtre i forskellige lande. Hvis jeg bare tager for eksempel Danmark, alle annoncer, og for eksempel søger på Shaping New Tomorrow, der er inde på Shaping New Tomorrow her, så kan du så se helt præcis, hvilke annoncer de kører, og lige et ekstra tip her, så kan du også kigge tilbage på, man kan sige, hvad for nogle annoncer har kørt længst tid. Nu har Shaping New Tomorrow rigtig mange annoncer, og de gamle annoncer især, jamen der ved du næsten med sikkerhed, at de virker, eller så vil de have slukket dem for længst, altså at de rent faktisk er profitable på dem, at de tjener penge på deres markedsføring med specifikke de her annoncer, fordi de har kørt så lang tid, så det var lidt hurtigt ekstra tip. Men det er simpelthen brug af Facebook Ads Library aktivt for at kigge på, hvad er det dine kunders konkurrenter gør, og er der nogle ting, som du kan bruge i din egen annoncering, som virker for dem. Både i forhold til billede- og videomaterialer, men også i forhold til annoncerne. Noget, som er afsindig vigtigt, også når det er, du markedsfører for dine kunder, jamen det er, at du har et godt tilbud. Altså dine kunder har et godt tilbud, som du kan hjælpe dem med at lave. Og i høj grad, hver gang du køber noget, i hvert fald mange tilfælde, så er det fordi, hvis det ikke er et eksklusivt produkt, et meget dyrt produkt, så er det, du ser, at der er et eller andet tilbud ved dem. Og med tilbud, der mener jeg ikke, at de bare har reduceret prisen. Det er næsten fornemt. Med tilbud, der mener jeg altså, at der er nogle specifikke ting, som gør, at du får lyst til at købe produktet eller ydelsen lige nu. Så for at tage et live eksempel fra en af mentorerne i Agency Academy, Maxim, hvor han altså har lavet en detaljeret breakdown af præcis, hvordan det er, han laver et tilbud for sine kunder, som han markedsfører, så har vi altså den her tandlægeklinik, som hvis produkt her er tandimplanter, hvor tilbuddet egentlig er, at man kan få en konsultation, undersøgelse og røntgenbilleder x-ray til $21. Det er amerikansk kunde, derfor det er i dollars. Målgruppen er meget simpel. Det er 30 km ud fra klinikkens lokation, og udover det, så er det alle over 25. Så kan vi også se selve videoen, hvor altså der er en meget specifik tilbud, der er inkluderet, og annonceteksten er målrettet til målgruppen. Og hvis man kan se, at den her konsultation til $21 står meget specifik, også nede, hvis man kigger ned i det selve brødteksten, hvis du kigger ned i overskriften, our patients are breaking free from dentures and missing teeth forever. Og det er jo altså lige direkte til, hvad målgruppen gerne vil høre. Og så er der noget social proof her nederst i beskrivelsen med 5 stjerner og 5,5 og 61 Google reviews. Og så en anden ting, jeg lige hurtigt vil tilføje, hvis det er, du arbejder med grafisk design eller content eller noget lignende, så er der nogle super nice hjemmesider, som du egentlig kan bruge, som kommer til at spare dig en hel masse arbejde, og altså som også vil gøre, at du kan generere bedre resultater for dine kunder, som er det, som vi taler om lige nu. I Marto Elements, der kan du egentlig bare finde grafiske elementer, videotemplates, fonts og meget mere. Og som du kan se her, så har den en 7-day trial, hvor du altså kan se helt præcis også lydeffekter, hvis du skal bruge det, grafisk materiale med videre. Så det er altså mest relevant, hvis det er, du arbejder med enten websiteudvikling eller content creation. Så en vigtig note til at levere resultater til kunder, så i starten vil jeg anbefale, at du i hvert fald selv står for selve arbejdet med kunden, og du kan kontinuerlig basis måned efter måned levere resultater til hvert fald på kunder. Efterfølgende, jamen, så har du mulighed for at kigge på, hvordan du kan tilføje nogle teammedlemmer til dit team, som kan stå for en stor del af selve det praktiske arbejde. Her er der sider, for eksempel som Upwork, hvor du også kan få nogle super kompetente mennesker til at stå for en stor del af arbejdet, hvor du altså bare i sidste ende, man kan sige, det eneste du skal gøre, det er at finde nye kunder i forretningen, og også, man kan sige, sørge for, at dine kunder er glade. Så det var lige en ekstra note i forhold til at levere resultater. Start med at selv levere resultaterne, men på senere sigt, jamen, så er der mulighed for både at ansætte det in-house, eller finde freelancer på sider, for eksempel ligesom Upwork. Så nu har vi altså gennemgået 45-dages planen til, hvordan du kan få din første betalende kunde. Egentlig bare for at vise dig, hvor opnåeligt det rent faktisk er at få sin første betalende kunde, så vil jeg gerne vise dig et par eksempler. For eksempelvis Janni, som lukkede 2 kunder på 1 uge, og ikke bare det, prøv at lægge mærke til datoen på screenshotet her, direkte fra vores community i Agency Academy. Fik altså 2 kunder på 1 uge. Efterfølgende fik han 1 kunde et par uger senere, læg mærke til datoen, 3 kunder dagen efter, og ydermere så fik han 2 kunder et par dage senere. Elika og hendes partner Linda, som fik 2 kunder på 1 måned, og det man egentlig også skal huske med Elika, det er simpelthen, at hun har 4 børn og et fuldtidsarbejde, mens det var, hun kom ind i Agency Academy. Nu har hun altså på grund af sit agency mulighed for egentlig at opsige sit
fuldtidsjob og kunne gå fuldtid på sin egen online virksomhed. Så jeg går ud fra, at de fleste af jer, som kigger med, ikke har 4 børn og et fuldtidsarbejde, I skal tænke på, så der er altså ingen undskyldninger tilbage. Så har vi altså Amanda her, som på relativt kort tid både fik en kunde til hele 410.000 kroner på en 12 måneders retainer, en kunde til 25.000 kroner nede i højre hjørne, og til venstre her endnu en kunde til 25.000 om måneden til hendes agency, og det er uden det annonce, man kan sige marketingbudgettet for selve kunden. Det er direkte i Amandas lommer. Udover det, nogle flere eksempler på folk, som får deres første betalende kunde. Aiden her, der fik sin første kunde, efter han blev en del af Agency Academy, og der er intet, der slår følelsen, når man får sin første betalende kunde. Det er, jeg kan tydeligt huske, da jeg fik min første betalende kunde, og der er intet, der slår den følelse, og man skal huske at fejre det. Nogle flere eksempler på folk, som har blevet en del af Agency Academy og fået sin første betalende kunde. Lidt flere eksempler, og det er egentlig bare at prøve at sige med alt det her, jamen det er ikke usædvanligt at få kunder i Agency Academy, og det er altså ikke uopnåeligt at få sin første betalende kunde, og derfra altså kunne skalere videre. Men jeg vil også gerne lige pointere en ting, som ekstraordinære ting at gøre, og det er egentlig at blive en del af vores 100k klub i Agency Academy. Og grunden til, at vi egentlig, man kan sige, først vil jeg lige hurtigt vise resultaterne, fordi de er ret vilde, for kommer til at komme ind på helt præcis, hvorfor vi fokuserer på 100k klubben, hvorfor det er så vigtigt med det her tal. I vores 100k klub, der har vi blandt andet Per Christian, 26 år, omsætter for lige nu for 105.000 kroner om måneden, og det gjorde han på under 12 måneder, efter han blev en del af Agency Academy. Og det, der er så specielt med blandt andet Per Christian, og også de fleste af de andre 100k klubmedlemmer, jamen det er altså, de startede uden nogen form for fancy uddannelse inden for marketing, eller nogen relevant erfaring inden for branchen. Men altså på grund af de færdigheder, han har lært, og fordi han har været disciplineret og arbejdet dag og dag ud, så er han altså kommet op på det her niveau. Eller Eldin, som omsætter for 102.000 kroner om måneden, det gjorde han på under 12 måneder. Så har vi Kassen, der er 21 år gammel, og altså omsætter for over 280.000 kroner om måneden. Og det, der er rigtig sjovt ved Kassen, jamen det er, at han startede som elev i Agency Academy, og simpelthen på baggrund af, at han arbejdede hårdt for det, så er han faktisk også blevet en af mentorerne i Agency Academy-teamet. Mere om det lige om lidt. Men altså, han er kommet gennem en fuldstændig enorm udvikling på bare 12 måneder. Michael, der på kun 8 måneder blev en del af vores 100k-klub. Axel, der er businesspartner sammen med Kassen i hans virksomhed TangoScale, og altså også er oppe at omsætte for 280.000 kroner om måneden. Linus, som er oppe at omsætte for over 140.000 kroner om måneden. Måns, som er oppe på 91.000 kroner om måneden. Det, der også er sjovt med Måns, jamen det er, at han formåede på én kunde med et salg. Han hjælper bilforhandlere. Han solgte en bil, og der fik han en kommission på ca. 41.000 kroner for et salg. Elroy, som er oppe at omsætte for over 102.500 kroner om måneden. Hugo, som er oppe over 100.000 kroner om måneden stabilt. Jesper, som er oppe på 100.500 kroner om måneden. Og listen fortsætter altså. Det er bare nogle af dem, som er en del af vores 100k-klub. Grunden til, at vi egentlig fokuserer på den her 100k-klub, som jeg er ved at tale om lidt før, men blev begyndt på listen i stedet for, jamen det er egentlig, når man kommer op på de 100.000 kroner om måneden, så er det altså her, hvor man egentlig kan opleve de goder. På det her punkt, hvor man kan begynde at kigge på, hvordan man kan få ansatte, man kan begynde at outsource en stor del af arbejdet, og det er også på det her punkt, hvor man kan begynde at, hvis man har lyst til det, hvilket mange af eleverne har, for eksempelvis kunne rejse verden rundt, med, så længe man bare har sin PC, og man kan arbejde fra hvor som helst. Så det er grunden til, at vi fokuserer så meget på 100k-klubben. Så du tænker garanteret, hvad er det egentlig, der skal til for at komme op på de her 100.000 kroner om måneden? Det kommer til at fortælle dig, for jeg mener egentlig, det bøjer ned til 4 ting. Først og fremmest, så har du brug for et kort, som viser dig fra A til Å, hvordan du kommer i mål. Det her kort, det har du fået en forsmag på i den her videoserie. Hvis du skulle få det fulde kort, så vil den her videoserie, vi vil ikke have tid til det, men den her videoserie vil også vare over 30 timer, og jeg vil kunne gå utroligt detaljeret til værks med hver eneste step, og det vil vi som sagt ikke have tid til. Men der er intet mere vigtigt, end at have et kort, hvor man rent faktisk gerne vil prøve noget nyt, og rent faktisk gerne vil nå i mål med det på den mest hurtige og effektive måde. Og nu vil vi snakke ret meget om det her kort, og det er det her kort, vi har skabt i Agency Academy. Altså hvor vi viser dig step by step, utroligt detaljeret hver eneste step, men altså tag de her forskellige komponenter og rent faktisk vise dig trin for trin, hvordan du rent faktisk gennemfører det og kommer i måls. Så for egentlig at gennemgå, man kan sige, hvad er det egentlig, som der sker i Agency Academy, og hvad er det, som det her hele det her kort egentlig indeholder. Så til at starte med, så kan det som sagt være en svær rejse og egentlig komme ind i iværksætteri, hvis det er, at du ikke tidligere har haft din egen succesfuld virksomhed. Derfor så fokuserer vi i man kan sige step 1 til 2 helt præcis hvilket fundament, og egentlig bygger et solidt fundament for din forretning, hvor du forstår helt præcis, hvordan forretningsmodellen fungerer, hvordan du tjener penge, hvordan det, man kan sige alt det praktiske i forhold til opsætning af din virksomhed, og ikke bare det, tilbage til hvad vi taler om i step 1, rent faktisk vise dig, hvordan du rent faktisk kan løse de problemer, som der kommer til at være undervejs, for der kommer til at være problemer, men når du har et kort, som viser
viser dig helt præcis, hvordan du løser de her udfordringer, problemer du kommer til at være undervejs, så bliver din rejse utrolig meget lettere. Så step 1-2 handler altså om introduktion til forretningsmodellen, kortet til succes, utrolig detaljeret, og helt præcis, hvordan du også får succes med Agency Academy. I step 3, så kommer vi allerede ind på helt præcis en introduktion til marketing, så du kan få din fod ind i hele den her marketingverden, og egentlig forstå helt præcis, hvordan du kan begynde at skabe resultater. Blandt andet det vi gennemgår i step 3, det er opsætning af business manager, opsætning af Facebook-side, opsætning af annoncekonto og metoder til at skabe resultater. Det der også er med alt det her, når du allerede har en fundamental viden, når du lærer Facebook, så lærer du også samtidig Facebook, Instagram, Messenger ads og også Facebooks eget audience network. Altså for eksempel, hvis du går ind på en website, så kan det være, at det er Facebook, der annoncerer derpå. Altså alt det her, det lærer du altså ved at have en forståelse for Facebook ads, og dine annoncer kører også på Instagram. Så vi giver dig altså en introduktion til marketing, men ikke bare gennemgår platformene, men også de forskellige metoder, det er, du kan bruge til at skabe resultater for dine nye kunder. Step 4 handler egentlig om valg af niche, og egentlig tage det, som du allerede har lært i den her videoserie, men gør det i en utrolig detaljeret grad, men også hvordan du vælger din egen personlige niche ud fra dine erfaringer, hvem du gerne vil arbejde med, og altså giver vores personlige anbefalinger på helt præcis, hvordan du laver research, vælger en god niche, og hvilke kriterier der er for en god niche. Og så giver der en lang liste af anbefalede nicher, endnu længere, hvad du allerede har set i den her videoserie. Step 5 handler egentlig, man kan sige, om hvordan man skaber det her udmodståelige tilbud, som vi indtil videre har gennemgået den her videoserie. Men her kommer vi altså til at break alle de forskellige komponenter ned, så du rent faktisk har en mulighed for at forstå hver eneste komponent af, hvad det er, der skaber et udmodståeligt tilbud. Og ikke bare det, jeg vil gennemgå 3 typer af forskellige udmodståelige tilbud, men også give dig en lang række af udmodståelige tilbud, som vi selv bruger i vores egne bureauer og for vores kunder. Step 6 handler egentlig helt praktisk om, hvordan får du møder med din virksomhed, og hvordan får du altså de her salgsklare kunder, som er klar til at få hjælp af din virksomheder. Kommer til at gennemgå fundamentet for succes, plus 10 forskellige måder, du kan finde potentielle kunder, analyse af forskellige outreach eksempler, altså vores egne eksempler kommer vi til at dele ud i step 6, kommer til at give dig skabeloner, men ikke bare det, en af de mest effektive måder, du kan få kunder på, det er egentlig ved at ringe til dem. Så vi har en helt cold calling masterclass, hvor du altså kommer til at få en forståelse for det, en af de bedste metoder, du kan bruge til at finde kunder, og det gennemgår vi i step 6. Step 7, det handler egentlig om, hvordan får du rent faktisk en potentiel kunde til at blive til en betalende kunde. Og egentlig først og fremmest principperne bag et vellykket salg. Vi kommer ikke til bare at smide dig et salgsscript i hovedet på dig selv, hvor du egentlig bare bliver nødt til at følge et manuskript. Men rent faktisk vise dig, hvor hele vores fremgangsmetode i forhold til salg fra A til Å, men ikke bare give dig det, men give dig live eksempel på, hvordan det er, vi rent faktisk sælger til en potentiel kunde og får dem som betalende kunde. Altså hvor du kan se kunden og en af mentorerne, som sidder med den her kunde fra A til Å. Altså rigtig eksempel. Kommer til at give dig præsentationsskabeloner, og også hvordan du håndterer spørgsmål og potentielle indvendinger og bekymringer for potentielle kunder. Alt det her i step 7. Step 8 går i utrolig detaljeret grad omkring, hvordan du rent faktisk leverer resultater. En af de vigtigste moduler, hvordan leverer du rent faktisk resultater. Men hvis du ikke kan finde ud af det, så bliver det svært at få nye kunder. Så hvordan man måler resultater, hvordan du opretter en robust struktur på din annoncekonti, og egentlig holder dig inden for de forskellige platformers retningslinjer. Ikke noget, du behøver at bekymre dig alt for meget om nu, men det er sådan noget, du skal tænke på, når du rent faktisk begynder at få din første, eller også hvis du allerede sidder med nogle kunder og gerne vil sikre dig. Hvordan du optimerer annoncer, hvordan du opsætter landingssider, altså for eksempelvis hjemmeside, men også helt konkrete landing pages, altså hvor du kan sende trafik ind på. Hvordan du får resultater for lokale virksomheder, hvor du samler leads ind, så det kan være en tandlægeklinik, det kan være en frisør, det kan være en kiropraktor, men også hvordan du skaber resultater for online virksomheder her i blandt webshops. Igen utroligt detaljeret fra A til Å, hvordan vi selv gør det i dag. Og udover det jeg allerede har gennemgået, som om det ikke kunne være godt nok, så har vi også en hel masse bonusmateriale fra nogle af de mest succesfulde, hvor vi interviewede nogle af de mest succesfulde i branchen. For eksempelvis, hvordan Alex Martino skalerer sit agency til over $1 million i profit om måneden. Vi har Carlos Garcia, en anden succesfuld agency i branchen, hvordan han lige nu har 200 kunder på venteliste. Til det lidt mere avanceret derude, så har vi også en modul omkring, nogle gange så spørger folk mig, hvad er den mest effektive måde at skalere til over 100.000 kroner om måneden? Og det er egentlig ved at køre annoncer til dit eget bureau. Der gennemgår vi ikke bare, hvordan du gør, hvad for nogle ting du skal holde i mente, når du begynder at opsætte annoncer til dig selv, så du selv kan få betalende kunder gennem annoncer. Men også give dig tonsvis af eksempler på, hvordan vi selv har gjort det, eller også mentor i Agency Academy. Udover det, jamen, så er vi faktisk i gang med at lave en helt ny version af Agency Academy, altså Agency Academy 3.0. Her kommer der til at være blandt andet et helt kursus omkring TikTok ads, et helt
kurser omkring, hvordan du leverer resultater for webshops, e-commerce virksomheder. Så det jeg egentlig bare prøver at sige med alt det her, det er, at vi har skabt et utroligt detaljeret kort, som viser dig fra A til Å, hvordan du kommer i mål med dine mål og drømme. Jeg vil også godt sige dig, at der er ikke nogen magisk nøgle til succes, som jeg vil kunne give dig i den her videoserie, eller i Agency Academy for det hele taget. Lad mig bare være 100% ærlig med dig. Fordi der, hvor problemerne oftest kommer til at opstå, det er de enkelte udfordringer og problemer, som du kommer til at stå overfor. Og derfor så er der også andre elementer, som egentlig giver dig den mest hurtige og effektive metode til din egen succesfulde virksomhed. Så derfor er det andet element, du skal bruge, altså mentorskab. Altså at kunne lære direkte fra nogen, og egentlig få hjælp direkte fra nogen, som er et sted, du gerne vil være, og samtidig hjælpe dig med at kunne undgå fejl, og samtidig vigtigst af alt, hjælper med at løse udfordringer undervejs. Vi har besluttet i Agency Academy, at et videokursus er ikke nok, fordi der kommer til at opstå problemer undervejs, hvilket er helt okay. Men så længe du har nogen, som du kan læne dig op af og egentlig få hjælp fra, jamen så vil du altså kunne komme hurtigere i mål. Og bare lige sådan, så du kan forstå, hvilket type mentorskab, der egentlig er at gøre med i Agency Academy, så er vi altså et team på 11 mentorer, som gør alt i vores kraft for at sørge for, at vores elever får succes. Blandt mentorerne, der har vi blandt andet mig selv. Vi har Maxim, som driver Leadcom, et digitalt marketingbureau, som hjælper tandlægeklinikker med digital markedsføring. De omsætter lige nu for knapperne op over 1,5 million kroner om måneden, ikke om året. Samtidig så får du altså mulighed for at få ugenlig sparringskald direkte med Maxim gennem hans mentorkald på ugenlig basis. Udover det så har vi Bendik, som er partner i Leadcom sammen med Maxim, og han er altså en fuldstændig ekspert inden for salg. Han har personligt lukket over 100 kunder, og har altså sammen med Maxim, som sagt, Leadcom, der omsætter for 1,5 million kroner om måneden. Og Bendik, han får da også mulighed for at få hjælp fra direkte på hans mentorkald. Så er der Samuel, der driver GenY Media, som lige nu omsætter for over 500.000 kroner om måneden. Vi har Kassen, som igen var en tidligere elev fra forløbet, og som nu er så blevet en del af vores mentorteam. Og altså, han driver TangoScale, som er et marketingbureau inden for e-commerce-branchen, altså webshop-branchen, og som hjælper de her webshops med online annoncering. Han omsætter lige nu for over 280.000 kroner om måneden, og han vil også have mulighed for at få hjælp fra direkte på hans ugenlige mentorkald, men også i community. Det er fælles for alle mentorerne. Axel, som driver TangoScale sammen med Kassen, som også var tidligere elev i Agency Academy, har man også mulighed for at få sparring fra i community og på hans mentorkald. Så har vi Mathias, som driver marketingbureauet LeadOn, som er specialiseret inden for TikTok ads og TikTok content produktion, som omsætter lige nu for over 150.000 kroner om måneden, og har man altså mulighed for at få sparring fra direkte på hans ugenlige mentorkald. Vi har en anden dansk mentor her, udover mig selv. Vi har Lauren, som driver sit eget e-commerce marketingbureau, som omsætter for godt og vel over 250.000 kroner om måneden. Vi har Andreas, som er partner i GenY Media og personligt lukket over 50 kunder. Har man også mulighed for at få sparring fra på hans ugenlige mentorkald. Vi har Michael, som var en tidligere elev i Agency Academy, også en del af vores 100K-klub, og han kan hjælpe dig med alle de tekniske spørgsmål, du har i forhold til opsætning af dit agency, alt fra domæne, din hjemmeside, Zoom, alle de tekniske ting, der er bag at drive et agency. Der kan du få hjælp fra hans ugenlige mentorkald. Så er der Peter, som lige nu sidder med over 50 kunder inden for Facebook Ads, og hvor han har et ugenligt mentorkald, hvor du kan få hjælp, hvis du har nogle spørgsmål eller problemer med dine Facebook Ads. Du kan i realiteten dele din skærm, og så kan han gå igennem step by step, hvordan han selv vil opsætte sin Facebook Ads. Så skal det nævnes, at vi har 10-12 af de her mentorsamtaler om ugen, det vil sige 2-3 kald om dagen. Det der også skal nævnes med alle de her mentorer, som jeg allerede har nævnt, jamen det er, at de alle sammen driver virksomheder ved siden af, som er succesfulde og som vækster år på år. Det tredje element, du egentlig skal bruge for at kunne hurtigst og mest effektiv måde komme op på de her 100.000 om måneden, det er at være en del af et fællesskab. For den her rejse, den kan være utrolig alene, og du kommer til at skyde dig selv i foden, hvis det er, at du ikke har nogen, som kan støtte op omkring dig, og som kan hjælpe dig med at opnå det, du gerne vil. Lige nu så har vi community i Agency Academy på over 1000 elever, fordelt på Danmark, Sverige, Norge og Finland, og det er altså et utroligt fællesskab. Vi har folk, som bliver en del af hinandens agencies, og man kan sige, det er jo ren og skær elevinitiativer, for i sidste ende, når man har et community så stærkt som for eksempelvis vores, jamen så er der bare mulighed for netværk, og ikke bare netværk, så har vi altså også op til flere årlige fysiske meetups, og på de her meetups, som vi holder flere gange årligt, jamen så inviterer vi gæstespeakers ind, og også mentorer deler ud af de erfaringer, og alle de største læringer, vi har fået undervejs i løbet af året, i løbet af månederne, som du altså kommer til at kunne få adgang til gennem vores community. Og bare lige for at vise, hvordan vores meetups rent faktisk fungerer, så har vi for eksempel Sebastian Lundborg, som er en agency ejer fra Sverige, går lige nu
Sveriges hurtigst voksende mediebureau, skal til at sælge, hvis han ikke allerede har solgt det, for et par 100 millioner kroner. Og han var altså inde og speake til vores sidste meetup. Moha Ben Sofia, som er en angel investor, og som blandt andet har virksomheden Mendi, som er en neurotech virksomhed, og som, jeg ved ikke det helt store med neurotech, men de arbejder blandt andet med NASA og altså andre helt store virksomheder, og der kommer man altså med nogle relevante inputs til både vores mentorer, men også eleverne i Agency Academy. Så nu har vi gennemgået de 3 elementer, og normalt koster Agency Academy 16.299 kroner. Og der får du altså 30 timers videoindhold, 65 videoer, som konstant bliver opdateret ud fra, hvad vi kan se virke i branchen. Du får adgang til live coaching samtaler over Zoom hver dag, mandag til fredag. Så for eksempelvis, hvis du sidder med og har svært ved salg, hvis du sidder og du kan egentlig optage dine møder med potentielle kunder, sidde med en salgscoach, som vil hjælpe dig med at lukke flere betalende kunder, og altså gennemgå det hele med dig. Ikke bare det, men du kan også, hvis du sidder med en kunde, som du har svært ved at skabe resultater for, jamen så har du også mulighed for at få annoncetræning, og altså simpelthen dele din skærm, gennemgå din annoncekonto, og altså få hjælp til, hvordan du kan skabe resultater for din første kunde eller dine nuværende kunder. Du får også adgang til alle vores kampagneskabeloner, step-by-step tutorials, kontrakter, scripts, skabeloner og værktøjer. Så i stedet for, at du skal udvikle alt det her fra scratch, så copy-paster vi altså alt det her ind i din virksomhed. Og du får også adgang til vores eksklusive fællesskab, hvor vi har op til flere årlige meetups med mentorer, gæstespeakers, og så får du selvfølgelig også mulighed for at netværke og møde ligesindede mennesker. I tillæg vil du få 3 bonusser, som er en del af et unikt tilbud, som kun er tilgængeligt for folk, der har deltaget i den her challenge, og faktisk har gjort en indsats for at komme så langt i den her challenge. Den første bonus er, at du får adgang i 24 måneder i stedet for 12. Så du får adgang til videokurset, livstid og 24 måneders adgang til fællesskabet og de daglige coaching-samtaler. Ikke bare det, men du får dobbelt så lang tid adgang til forløbet for 6.302 kroner mindre. Så i løbet af 24 måneder har du også adgang til daglig coaching i cirka 730 dage. Det er kun 13,7 kroner om dagen. Det er basically prisen af en flaske vand hver dag, så du kan enten vælge at købe en flaske Aquador hver dag, eller investere i dig selv, lære uvurderlige færdigheder, være en del af et fantastisk fællesskab og få daglig hjælp af mentorer, der har opnået det, du prøver at opnå. Bonus 2, det er et nyt kursus om, hvordan du bygger et bureau inden for e-commerce, altså hvor du hjælper webshops med digital marketing. Det er en branche, som rigtig mange vil ind i Danmark, og det er en branche i massiv udvikling, men folk mangler oftest kompetencerne og know-how til både at få betalende webshop-kunder, men også rent faktisk kunne skabe resultater for dem. Dette kursus vil altså give dig mulighed for at arbejde med flere kunder, give dig mulighed for at arbejde med kunder inden for e-com, og altså give dig kompetencerne inden for lidt mere avanceret digital marketing. Og bare for at gennemgå et par eksempler på, hvad det er, vi gennemgår i vores nye e-com agency kursus, så er det altså alt fra marketing research, content creation, copywriting, altså hvordan det er, du skriver tekster, som rent faktisk sælger dine kunders produkter, hvordan du laver content, som rent faktisk kan performe og skabe resultater. Det er jo noget af det mest altafgørende inden for e-commerce. Der gennemgår vi egentlig også, hvordan du gør det her for kunden, og hvordan det er, du skal takle alt det her med content creation, for at gøre det så simpelt og effektivt som overhovedet muligt, både for dig og for kunden. Vi gennemgår også alt omkring, igen, mere avanceret digital marketing, opsætning af kampagner, skalering og meget, meget mere, som du kan se på skærmen her. Og bonus 3, det er altså et helt nyt TikTok Agency kursus, som vil vise dig step by step, hvordan du kan bygge et agency, der sælger TikTok ads og short-form content til andre virksomheder. Og det at starte TikTok Agency er altså en af de største muligheder i 2023, fordi TikTok stadigvæk er en relativt ny platform. Derfor så er der ikke så meget konkurrence derpå, og prisen for at annoncere er utrolig billig. Det vi gennemgår i TikTok Agency-kurset, det er step by step, hvordan du rent faktisk opsætter effektive TikTok ads, der skaber resultater for dine kunder. Live breakdowns af TikTok ad accounts, hvordan du rent praktisk outsourcer selve content creation-delen til content creators, og vi kommer altså til at give dig alle scripts og værktøjer, der er nødvendige for at starte TikTok Agency. Eksempler på videoer, som konverterer, hvordan du rent faktisk praktisk set finder potentielle kunder, lukker dem, og altså hele processen fra A til O til at du finder en kunde, hvordan du finder kunder, hvordan du lukker salget, og altså hvordan du efterfølgende skaber resultater for dine kunder.
Og rigtig mange virksomheder vil gerne starte på TikTok, og rigtig mange virksomheder er begyndt på at starte TikTok, måske mindre del, men det der er med det er, at de kan ikke finde hoved eller hale i, hvordan de rent faktisk kan skabe resultater på platformen, og det er her, hvor du kan komme ind i billedet. Så den samlede værdi på de her 3 bonusser er 21.147 kroner, og de her 3 bonusser får du altså gratis, når du bliver en del af Agency Academy gennem den her challenge. Men det her tilbud er kun tilgængeligt for dig i de næste 7 dage. Måden det fungerer på, det er, at du får en hemmelig kode, som du kan bruge for at få det her tilbud, men koden den skiftes hele tiden, så efter 7 dage vil du ikke længere have adgang til det her eksklusive tilbud. Og hvis du går over til vores hjemmeside lige nu, så vil du også se, at prisen er 16.299 kroner. Så det her tilbud, det er reelt set kun for dem, som har deltaget i den her challenge. Men før jeg går videre, så vil jeg bare sige, at det ikke er muligt at benytte dig af tilbuddet helt endnu. Du får mulighed for at benytte dig af tilbuddet i morgen, for der er 2 ting, som du skal gøre først. Det første er, at efter du har set den her video, det er, at du trykker dig ind på vores Trustpilot og egentlig læser igennem nogle af vores anmeldelser og finder den anmeldelse, som resonerer bedst med dig. Det andet, du skal gøre, er at udfylde en kort quiz, hvor du egentlig fortæller lidt om dig selv, hvor langt du er nået, og hvad du undrer dig mest over eller har svært ved. For vi ønsker kun, at seriøse mennesker deltager i forløbet, så jeg vil sætte stor pris på, hvis du kan skrive lidt om, hvorfor du tror, du vil passe godt ind i Agency Academy. Og altså ved at udfylde den her quiz, så deltager du altså også i en månedlig giveaway om en MacBook Air M2. Og du har sikkert følgende spørgsmål. Hvad hvis det her ikke fungerer for mig? Hvilket er 100% reelle spørgsmål, og derfor så har vi i Agency Academy en action-garanti. Vi vil gerne tage hånd på kodepladen for vores elever, og derfor, helt simpelt, hvis du ikke får en betalende kunde efter 12 måneder, og du rent faktisk lægger arbejdet i det, altså ser videoerne i forløbet, udfylder alle arbejdsopgaver og deltager på mindst 20 mentorsamtaler, hvilket vi har 10-12 gange om ugen, og har gennemført 8 demosamtaler med potentielle kunder, så vil du altså få personlig support fra en af os mentorer 4x45 minutter, hvor vi vil gøre alt i vores magt for at sørge for, at du får en betalende kunde. Efter de her 4x45 minutter stadig ikke får en betalende kunde, så vil du altså modtage fuld revision for forløbet. Så meget tror vi på forløbet. Udover det, så har du altså også 14 dages åben køb, så hvis du fortryder inden for 14 dage, efter du har investeret i Agency Academy, så vil du kvitterfrit fortryde dit køb, og så vil du få alle dine penge tilbage. No questions asked. Så hvis du beslutter dig for, at du er villig til at gøre det arbejde, der kræves, og du tror, at iværksætteri er det, som du ønsker at arbejde med, så vil det ikke være en helt dum idé at blive en del af Agency Academy. Og ja, teknisk set så er det muligt at gøre det på egen hånd, men hvor meget længere tid og mange flere penge vil det koster i det lange løb, i form af at du prøver dig frem, finder modstridende information på internettet, og konstant laver fejl og brænder igennem kunder i måske måneder eller måske endda år. Så det eneste du gør herfra, det er at du kan glæde dig til morgendagens video, tjek vores Trustpilot anmeldelser igennem og udfylde quizzen. Og som sagt, i morgen modtager du den hemmelige kode, som kun er tilgængelig for dem, som har deltaget på den her challenge, og så kan du altså bruge det her unikke tilbud og blive en del af Agency Academy. Så det var egentlig bare det, jeg havde at sige. Klik dig videre, registrer dig, så ses vi i næste episode.